Bro, jeg er lige kom. Okay. Jeg synes lige, den mistede lidt value der, Sim. Hvad? Jeg har ikke fået den op, guys. Han tager vores ting. Han tager vitterligt vognen! Han tager vores fucking ting. Hey, yo. Ej. Oh my god. Han baby. Oh my god. Au. Oh, det Jeg synes, at vognen kommer her. Hey. Bro har strength upgrade, what the fuck? Jeg har ikke en strength. Men fuck gør du så det der? What? Ja, sådan her. Okay, jeg går nu. Okay. Ja. Den 11... den er ikke skide der, min. Jamen, vi lader den blive der. Så kan de lege med den, når de når det. Hvad? Now rise for the national anthem. Oh shit! Oh, you fuck! Oh. Lad mig på din vogn, I spasser. Vent, actually nej, vores vogn forsvandt af det der. Vognen gik i stø. Oh my god. Au. Vi skulle have købt endnu en vogn, guys. Shh, må ikke sige noget. Så opdager de det ikke. Nu stopper du det der. Hey. Hvor er vognen hen? What? Okay. My bad, bro. We lost 400 gold by that. Big door. Oh my bad. Door. Day and night. Tag den ud, Emil, tag den ud. Ja, vi har den. Another dubs. Her er din grenade, Christian. Nej! Mr. Brick. Oh. Han er ikke så glad for mig. Er Michael her? Michael han er ikke død. Det håber jeg i hvert fald ikke. Guys, Michael er død. Oh. Hvis jeg går ind i den, så... Nej, jeg tror, man tager for meget damage. Kan du overhovedet trække i den? Okay, det kan jeg. Nej, he got this. man. Væk med den vogn der. Guys. Nej, er du... Han død. Sammen med ham også, kom. Nej, han døde, han døde. Han er fucking... Okay, vær forsigtig med kuglen der, vi skal lige have med. Jeg dropper det down, okay? Grib tallerkenen, okay? Ja, er du sindssygt, så dropper den. Du har den, bro. Okay. Ned! Nej, der hen til den. Nej. Rammer med den. Nej, lad være med det. Hey yo, what up? Slå ham med den. Virker det? Jeg har range. Ja. Og der er også en alien. Ja. Fuck den op. Nej, lad være med at prøve at dræbe den. Dræbe den. Ja, jeg skubber den ud. Nej, jeg blev kidnappet!
Hvad skete der? Jo. Jo, vi kan godt klare det her hop her. Se her. Jeg ser. Og 2. Damn, bro. Hvor skal du hen? What the? Har han seriøst aldrig været her? Nå, er det meningen, man skal dræbe hinanden? Jeg tror ikke, han har været. Her er det vand! Oh, battles. Winner, chicken dinner. Ja. Har du hørt om alle steder, what the fuck? Jeg tænker ikke, at der ryger noget ned i hullet. Jeg tænker bare straight up, at de kan få den over. Okay, nevermind. Hey, her er der en krone her. Spray. Hun er ikke tilbage. Bro, hun er ikke tilbage. Bare sådan hørt distant. Der ligger en granat på gulvet. And dimes for a kiss. I wasn't looking for this, but now you're in my way. Your stare was holding, ripped jeans, skin was showing. Hot night, wind was blowing. Where you think you're going, baby? I just met you, and this is crazy. But here's my number, so call me maybe. Er der nogen monstre herude? Oh, fuck. Guys, No. I need HP. You need XP? HP. Oh. I need that shit too. What the fuck, man? Wait, didn't I give you some? Got him. Why would you do that? That's revenge for all of his sins. Hey, yo. What's the door? Oh, we're gonna fall into a pit Yeah, here, right? yeah. Ah! Alright. Huh? Huh? What the fuck is going on? An addict We're getting the treatment. We're getting the treatment. Oh! We got no! Behind you! Simon. It's happy to get a job. Get him in. Laser weapon. Vi fik ikke ring med, nej. Fuck. Jeg prøver at se, hvad man kan kaste den, det kunne jeg ikke nå det. Hun er sgu lidt her. ene ring. Kunne du det, Rasmus? Nu kan du gifte dig med Bad mig. bitch. Oh shit! Så, no luksus. No luksus. Holy. Ja. Skal vi det? Nej, han har. Det, I vil ødelægge det, hvis I... Ah! Get him in. Han jæger. Ja, det kan jeg godt se. Hænderne op. Du bare kaldt mig Neo fra Matas. Fuck. Mange tror du, der dør til ham der? Vi er alle i live. Han Michael Jackson peakede lige. Åh, Christian. Han gik bare væk fra mig. Jeg ved ikke lige, hvor han blev af. Han gemmer sig bag døren. Ja, okay, nice. Jeg spiser din røv. Oh. Get his Den ass. tog gun! Hvad er det, I køber? Wow, hvad er det der? Holy fuck! Vi skal ikke have HP.
Det er shockwave blik.